Det har givet mig helt vildt meget i mit liv at dyrke en masse idræt og altid at være aktiv. Jeg har spillet på KB's første hold i mere end 20 år og har vundet omkring 50 Danmarksmesterskaber i tennis. Og så har jeg været juniorlandstræner i en årrække. Det har hele tiden ligget i kortene, da jeg skulle være aktiv på KB. Og faktisk både min oldefar og min morfar og min mor og jeg, altså æresgallerister, og hænger så herovre. For nogle år siden fik jeg ondt i ryggen, så ondt, at jeg næsten ikke kunne bevæge mig. Jeg gik til kiropraktor, osteopat, akupunktur, og der var slet ikke noget af det, der hjalp. Og jeg var faktisk bekymret for, om jeg kunne komme til at spille tennis igen. Så startede jeg til Body SDS, og efter få behandlinger, så kunne jeg spille tennis igen. Så alle de der ting, jeg havde gået med i mere end 10 år, sådan noget har jeg slet ikke mere. Der har Body SDS-behandlingen bare sørget for, at min krop ligesom er kommet i balance. Og det synes jeg er ret tankevækkende, at der findes behandling, der faktisk kan gøre noget så godt for ens krop, og at der ikke er flere, der kender til det. De fleste stønner jo, når de spiller tennis. De tre ældste af os på damernes første hold her på KB, vi stønner helt naturligt og minder også hinanden om hele tiden. Kom nu lyd på, hvor de yngre på holdet har svært ved at give slip. Og nogle af de piger, jeg træner, de holder nærmest vejret, når de rammer bolden. Ikke? Og det er jo klart, at så kan du slet ikke gøre det med bolden, du gerne vil. Du lærer tingene på den rigtige måde, når du bruger din vejrtrækning rigtigt. Hvor meget ekstra power det kan give i dine slag. Men også, hvordan du kan forfine din teknik, når du er rigtig afslappet. Når man er til Body SDS-behandling, der bruger både behandlerne, men også den, der bliver behandlet, jo vejrtrækningen. Når det gør ondt, så har man jo også lidt tendens til, at nu holder man lige på vejret. Ikke? Men så kan de jo ikke komme ind og få musklerne og det hele til at give slip. Og det tror jeg er sundt, at alle lærer. Jamen, min hverdag, den er rimelig travl. Jeg har fuldtidsjob, spiller selv tennis og nu også træner. Jeg er frivillig fodboldtræner også, og er i det hele taget meget aktiv med alt muligt. Der er Body SDS med til at hjælpe mig til ligesom også at falde ned, og så er det sådan, at batterierne bliver ladet lidt op, når jeg får behandling. Jamen, gennem at få Body SDS-behandling, der er blevet meget mere bevidst om, hvordan de dårlige følelser kan gøre, at du får ondt et eller andet sted. Og så er også blevet mere bevidst om vigtigheden af at forebygge skader. Og derfor så går jeg regelmæssigt til behandlinger, for at der heller ikke er noget, der skal nå at sætte sig. Jeg er da ked af, at jeg ikke kendte til Body SDS tidligere. Og det er også derfor, at mine børn, Victor den ældste, han går til det regelmæssigt nu, fordi at jeg ved, hvor stor forskel det kan gøre for ham. Og dengang Herbert han blev født, der skreg han rigtig meget. Så tog jeg ham med ind til en behandling. Efter det, så havde han det meget bedre, græd slet ikke så meget længere. Så der har siddet et eller andet formentlig fra fødslen eller noget. Ikke? Det synes jeg er helt vildt tankevækkende, hvor meget det kan hjælpe.